Mit navn er Karin Mundbjerg Bjørklund, og jeg er minkdyrlæge for LVK Minkdyrlægerne. Jamen, jeg ser FarmLock som helt klart et godt hjælpemiddel for de her minkavlere til at holde styr på deres registreringer. For det er sådan set noget, de har en lille bit smule svært ved. Så ved at man anvender FarmLock, det vil sige, at man altid har alle sine behandlinger, sine dødsfaldslister, sine foderkurver osv. liggende digitalt, så man altid har adgang til det. Og det gør det simpelthen nemmere at overskue hele farmen, at man ikke har papir liggende i diverse hjørner, man først skal til at finde frem. Og som dyrlæge er det også rart, når man så kommer ud på farmen. Faktisk kan du allerede hente de her data, inden du overhovedet er kommet afsted om morgenen. Kig på det hjemmefra. Og så skal man ikke bruge den første halve time af besætningsbesøget på at jagte papirer og dokumentmapper i frokostrummet og andre steder for at få adgang til dem. Men vi faktisk kan gå direkte til et problem, hvis det er der, fordi man allerede har sine data, når man dukker op. Men så, når en farm har FarmLock, så kan jeg, når jeg skal sidde og lave mine rapporter, så kan jeg nemt gå ind på FarmLock og hente statistikker osv. og klippe det ind. Det gør dyrlægens arbejde nemmere og giver en bedre rapport, hvor måske at farmeren har nemmere kan få et overblik over, hvad for nogle behandlinger han har haft osv. og gør det mere forståeligt. Så det letter både mit arbejde, og jeg synes også, at resultatet af rapporten bliver bedre. Anvender man alle funktioner i FarmLock, så har man faktisk også et større overblik over farmen. I det, man vil kunne se altså dødsfald og behandlinger i de enkelte huse og i de enkelte farvetyper. Det vil sige, at man måske bedre kan finde ud af, hvor er problemet egentlig på farmen, i stedet for at man får et samlet dødsfald. Så gør det nemmere for os at lokalisere et problem, finde problemdyrene og behandle dem. Jeg kan kun anbefale FarmLock, fordi det giver et bedre overblik både for farmer og for dyrlæge omkring dyrenes sundhed på farmen, dødsfald og fodring.